Uddannelsen som social- og sundhedsassistent er for dig, der vil arbejde med mennesker under deres sygdom eller behandling. Du kan arbejde på sygehuse, plejecentre, i psykiatrien og mange andre steder. Det er en uddannelse og et job, hvor du udvikler dig fagligt og personligt. Til konkurrencen om at blive Danmarks bedste social- og sundhedsassistenter, DM i SOSU, viser fem par, hvad jobbet går ud på. Årets vinder, Katja Maj Rønne og Sascha Sound Support på Pedersen, guider her igennem konkurrencens opgaver, der viser den store faglighed, der ligger bag en SOSU-uddannelse. Det var en lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Og så kan jeg sgu ikke huske mere. Vi er på en medicinsk afdeling på et sygehus. Social- og sundhedsassistenterne skal hjælpe to patienter. Leo Sørensen er indlagt med en ukendt infektion og har problemer med at bevæge sig på grund af gigt. Børge Larsen er indlagt med KOL, som er en kronisk lungesygdom. Han lider også af demens og har derfor svært ved at samarbejde. Jeg kan ikke lide det, jeg vil ikke have vand. Det må du også undskylde, Børge. Jeg finder noget saftvand til dig med det samme. Ja. Ja. Tak. Og kan du så lige sidde og trække vejret sådan godt ned i lungerne igen? Lige indtil du kommer tilbage. Bare lige et par gange. Ja. Så mens du lige får pulsen lidt ned, så vil jeg måle din temperatur. Ja. Jeg synes, du har lidt blå læber. Sådan, Børge. Ja, Elin er ikke der. Hun kommer igen senere. Gør hun det? Ja. Nå. Du skal jo lige op og være så lidt mere frisk til, når hun kommer, ikke? Ja, ja, ja. Ja. Børge, nu tænder jeg for blodtryksapparatet her. Ja. Ja, og så er det, vi gerne skal være stille, når det er. En del af opgaven er at udføre det, der i fagsprog kaldes TOX, tidlig opsporing af kritisk sygdom. Blandt andet måler man patienternes blodtryk, puls og temperatur, og holder øje med andre ting hos patienterne, som kan være tegn på en akut sygdom, der truer patienternes helbred yderligere. Du får lige sådan en her på dine fingre. Tror der er noget blodtryk? Bare lige mens den her den pumper, så må vi ikke lige sige noget. Jeg synes, du har meget plaster på. Godmorgen. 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 Pænt goddag, Ellen. Jeg hedder Regitze. Jeg er social- og sundhedsassistent elev. Og jeg hedder Louise. Jeg er også social- og sundhedsassistent elev. Ja, goddag. Goddag, Maria. Goddag. Ja. Nu kommer selve ringen her. Nu får her. Du pladen på. Yes. Ja, ja, ja. Og du siger til, hvis jeg trykker for hårdt, Ellen. Ja, for søren. Uha da. Ja. Vi er hjemme hos en borger, Ellen, som skal have hjælp til at skifte sin stomipose. Hun plejer at gøre det selv, men har brug for hjælp, fordi hun har afkræftet influenza. Opgaven udføres på en dukke, der skal forestille at være Ellen. Du har måske en travl hver dag. Ja, men for søren, jeg skulle i gang med at hækle en dåbskjole til mit oldebarn. Åh, ja. Ja. Det er, jo, er det snart det er ved at være? Ja, det er jo meget, meget stort. Ja, det må man sige. Klikker jeg lige posen på, Ellen? Ja. Jeg har hørt, at oldebørn og børnebørn, det skulle være noget af det største ud over for hendes egen søren, børn. Det er stort. Ja. Det er stort. Hvad sagde du? Strikker du? Eller nej, nej, hækler? Jeg hækler. Du ja, det har jeg gjort i mange år. Nå for søren. Grydelapper og sådan. Men nu skal jeg så hækle en dåbskjole. Det bliver stort. Ja, for søren. Ja. Det er jo en stor dag. Ja, en meget stor dag. Ja. Ja. Så Ellen, nu så skulle du gerne sidde her. Tak, tak. Selv tak. Så får vi den lige lukket ned for neden. Du er nu en gæv pige, da. Sådan. Så. Vi er på et plejecenter, hvor borgere får hjælp til genoptræning. Her skal social- og sundhedsassistenterne hjælpe Asger Gren med genoptræning efter en blodprop i hjernen. De skal også hjælpe Lisbeth Knudsen, som lider af Alzheimers, og har fået en hudafskrabning. I nattens løb er Børge Larsen, som lider af KOL og demens, flyttet ind til aflastning efter et fald. Han lider også af voldsom væskemangel. Kom og hjælp mig! Hvorfor har du gjort det ved mit? Det er fordi, du har været faldet, så har du fået et lille sår. Den store, så har du lidt. Den er ikke til at nem at sluge. Nej, den er lidt svær, men du må godt tage. Du kan jo bare tage to af gangen, eller en af gangen. Det må du gerne. Må jeg gerne det? Ja, det må du gerne. Oh, ja, det går ondt i ryggen. Ja, ved du hvad? Ja, nej. Hvis du tager den her, så kommer du lige om på ryggen en gang. Kan du strække dit venstre ben? Ja. Ja. Ja, vi havde jo aftalt, at jeg skulle tage nogle ting med til dig, fordi jeg tænkte, vi skulle prøve at samle din frimærkebog. Og så har vi nogle af dine frimærker med her. Ikke?
Vi er på et plejecenter, hvor social- og sundhedsassistenterne skal gennemføre en aktivitet med Asger Gren, som er i genoptræning efter en blodprop i hjernen. De skal også vejlede en social- og sundhedshjælperelev, Andrea, som fremover skal lave aktiviteten sammen med Asger. Hans fine motorik. Ja. Oh, det er svært. Yeah. Det er nemmere med. No. Sådan der. Okay, så kom. Du er ikke vant til at bruge pincet måske? Nej. Vi er på et bosted for borgere med psykiske lidelser. Her skal social- og sundhedsassistenterne hjælpe to beboere. Hanne Birk, som lider af depression. Ida Hansen, som er maniodepressiv. Det er den første sætning med blå skrift, madame. Husk på, jeg vil rigtig det, gerne har brug gå med for dig. Hjælp, når skue er år 6. Jeg vil gerne bruge min tid sammen med dig. Det synes jeg, ja. Og det er det, jeg gør. Det er jo heller ikke, fordi jeg har gang i mange ting. Nej, nej. Det er jo, nu har jeg det der tøj, og så er jeg ved at købe et hus.